Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode af Rask Movies. Som I kan se, så er det blevet sommer. Og jeg valgte for en gang skyld at få lavet hulen og komme lidt udenfor. Ja, okay, fint. Jeg er ikke udenfor, okay? Men jeg sidder altså kun herinde, fordi det regner og pommer til udenfor, okay? Jeg kan ikke optage udenfor. Dansk sommer, am I right? Man kan så sige, med alt det regn der udenfor, og alle de ting, vi ikke kan lave i år, det fik mig så til at tænke på, kan jeg vide, om der så kunne være nogle film, der ligesom kunne give de samme sommervibes, som jeg ligesom sidder og mangler i øjeblikket. Så efter en overvejelse, så lykkedes det mig at finde tre film, som jeg synes giver den helt rigtige følelse af sommer. Så dem har jeg tænkt at fortælle jer om i dag. Og som så vanligt, så har jeg prøvet at finde tre film, som er knap så kendte, så jeg ligesom har chancen for at prøve at opleve en ny film. Så lad os bare hoppe lige ud i det. Sexy Beast er en britisk komedie fra 2000, som handler om en pensioneret bankrøver Gal, som er flyttet til Spanien. Men hans idylliske liv bliver en dag afbrudt, da den britiske mafia sender den psykopatiske Don afsted for at hente ham med til det sidste bankrøveri. Sommervibes i den her film er fantastiske. Den første del af filmen bliver faktisk meget brugt på at vise, hvor lækker Spanien er. Tag for eksempel åbningen, som ser sådan her ud. I'm sweating here. Roasting. Boiling. Baking. Sweltering. It's like a sauna. Furnace. You could fry an egg on my stomach. Jeg kunne rigtig godt lide opbygningen af fællesskabet mellem Gal og alle hans venner. Det giver virkelig følelsen af, at du bare hænger ud med gutterne, synes jeg. Så selvom der måske ikke sker så meget i begyndelsen af filmen, så er du stadigvæk med på den, fordi du bare har det rigtig, rigtig hyggeligt. Jeg tror især, at de her vibes her kommer fra cinematografien. De lækre og sådan lidt solbleget farver, som filmen har, er fantastiske. Og soundtracket passer filmen perfekt. Men filmen er selvfølgelig mere end bare en turistreklame for Spanien. Og helt klart det bedste ved filmen, det er skuespillet. Ray Winstone gør et godt arbejde som Gal, og resten af cast er også rimelig gode. Men uden tvivl, så er den sande stjerne i filmen, det er Don, som er spillet af motherfucking Ben Kingsley. Ben Kingsley fucking nailer den her rolle her. Som sagt, så bliver Don beskrevet som en psykopat i filmen. Når du hører det, så tænker du måske den typiske filmpsykopat, som bare står og slikker en kniv, og som kigger ondt på alt og alle. Men Don, han er anderledes. Don er altid rolig, og han ser altid parat ud på samme tid. Han snakker hurtigt, og han holder aldrig sine tanker tilbage. Han tvinger folk til at lytte til ham, bare ved at være det største røvhul i hele rummet. Ben og instruktøren Jonathan Glazer må godt nok have diskuteret Don rigtig meget, fordi alting virker så nøje planlagt omkring den her karakter. Alt fra måden Don snakker på, og til måden han står på. Han stikker sig bare ud for alle andre, og han virker som sådan en unaturlig og farlig kraft i det her ellers fredelige land. Og mand, den her film er sjov. Humoren er en smule tør, men måden som skuespillerne leverer deres linjer på, fungerer bare så godt. Og igen så er Ben Kingsley bare spot on med den rolle her. Hvis man fx kigger på hans linjer i manuskriptet, så virker de måske en smule fjollede og måske endda dårlige. Men Ben han sælger bare de her linjer perfekt, og han er hammer sjov at se i den film her. Men selvom Don er sjov, så er du stadigvæk nervøs ved at se ham på skærmen, fordi du ved, at han bare er en tikkende tidsbombe, der bare venter på at eksplodere på et eller andet tidspunkt. Not this time, girl. Not this time. Not this fucking time. No! No, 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 no! No! No, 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 no! No! Not this fucking time! No fucking way! No fucking way! No fucking way! No fucking way! You made me look a right cunt! By the way, han spillede Gandhi på et tidspunkt. Så hvis du bruger for lidt spænding, mens du ligger ved poolen, så vil jeg helt klart foreslå, at du ser Sexy Beast. Palm Springs er en romcom fra 2020, som handler om Sarah, der er med til et bryllup, og her møder hun en fyr, der hedder Niles. Under festen sker der noget underligt, og de to indser, at de måske kommer til at tilbringe deres tid sammen for evigt. Jeg kan rigtig godt lide look i den film her. I tager virkelig mod sommerens farve med åbne arme, og alting ser bare så farverigt og festligt ud. Der er måske også noget tidspunkt, hvor man godt kunne mistænke, at de var lidt inspireret af Sexy Beast. Men who knows? I forhold til Sexy Beast, som havde en rimelig tør humor, så der er en del mere gang i den film her. Selvom de også har nogle mere afslappede moments,
så er den som regel bare lidt hurtigere tempo, end hvad Sex and Beast var. Wait, stop! There's a bomb in the cake. Don't worry. I used to be a bomb guy. Everyone stand back! Den her blanding mellem den hurtige pacing og de kraftige farver, det gav mig virkelig følelsen af at være med til sådan en fed sommerfest, synes jeg. Jeg kunne også rimelig godt lide kemien mellem Sarah og Niles. Jeg synes, de pingpongede godt mellem hinanden, og det var sjovt at se dem sammen, synes jeg. Jeg er normalt ikke en kæmpe fan af Andy Samberg, som spiller Niles, men synes egentlig, han er en udmærket skuespiller i den her film. Men til gengæld så kunne jeg ret godt lide Kristen Milioti, som spiller Sarah. Jeg ved ikke, om det er, fordi hun bare har sådan kæmpe øjne, men jeg synes, hun er rigtig god til at ligesom kommunikere følelser med sit ansigt, uden at skulle sige noget samtidig. Så hvis du mangler en film, der kan give den der fede følelse af en sommerfest, så vil jeg helt klart foreslå, at du tjekker Palm Springs ud. Porn er en science fiction komedie fra 2011, som handler om de to nørder, Graham og Clive, som under en tur til Comic-Con finder en undstoppet alien, der hedder Paul, og hjælper ham med at finde hjem igen. Indtil videre har jeg kun snakket om en film, som ligesom har haft fest i de varme lande. Nogle gange, så er rejsen lige så sjov, som destinationen er. Derfor har jeg valgt den film her, fordi jeg synes, det er en af mine yndlings roadtrip-film. Det er Simon Pegg og Nick Frost, som spiller Graham og Clive, og som så vanligt, så er deres kemi bare spot on. Og Seth Rogen som Paul føles som et perfekt tredje medlem af deres gruppe. En stor del af filmen foregår i deres autocamper, og det føles virkelig som om, du bare er på tur med gutterne, synes jeg. Normalt ikke så meget til weed humor. Men jeg tror, det hjælper på filmen, at der er mere til den end bare. Hey, Lamar. Filmen er selvfølgelig ikke fri for weed jokes, når Seth Rogen er med i den. Men når der rent faktisk er noget udvikling af karaktererne og en okay historie at følge, så jeg kan ligesom acceptere det lidt bedre, og i min rum, der var nogle jokes, der fik mig til at grine lidt. Du ved, nogle gange har man bare brug for en fjollet komedie, og den her, den rammer bare det punkt spot on, synes jeg. Så hvis du savner at være på tur med gutterne, eller måske bare typen, der puffer lidt af de stærke cigaretter, så vil jeg helt klart foreslå, at du ser Paul. Ja, det var så de tre film, jeg havde til jer. Håber, der er nogen, I synes, der er værd at tjekke ud. Nu må jeg hellere selv komme ind, før min hud bliver rød og mit hår er. Så husk at like, comment, subscribe, alt det der, I ved, hvad I skal. Og så ses vi i den næste episode.